Hej alle sammen og velkommen til Jailbreak News om anvendelse af Joget, hvilket er et dansk app lavet af en dansker kaldet Kasper. Appen koster 6 kroner og før været gratis. Det fylder 2,5 megabyte, og lige nu er den nået op på version 1.0.1. Du skal være 17 plus år for at kunne downloade denne app. Den har fået 4,5 stjerner på App Store, og her kan du så se nogle billeder af det, og vi skal snart til at tage et kig på det lige om et par sekunder. Som I kan se, har jeg allerede installeret det, og som der står, at som I kan se, så er appen så lige startet op. Og vi bliver faktisk allerede budt velkommen med en lynjoke, og vi kan så også godt vælge at trykke næste, for at vælge den næste, som er i den jokes specifikke kategori. Når vi scroller ned på bunden, så har vi en hel masse andre muligheder, f.eks. rystposen og et bedømmelsesmulighed. Rystposen gør, at den så vælger en tilfældig joke helt specifikt. Du kan vælge at dele af vitserne med sms, Facebook eller e-mail, hvilket faktisk også er en rigtig god ting. Selvfølgelig så skal der være en kategori-knap, og der er faktisk frit valg mellem hylderne, som I selv kan se, og der bliver faktisk tilføjet nye jokes hver dag. Under indsend kan I, som den siger, indsende jeres egne jokes, hvilket også er en rigtig god ting, da du kan gøre det direkte fra din iPhone eller iPod Touch eller på iPad. Under om finder vi så ud af, hvilken version vi har af dem, hvem der har været med til at udvikle den, og hvem der så har stået for hvad. Som jeg sagde før, var det Kasper Christensen, som har lavet den, men så også Lars Jørgensen, der har stået for det hovedsageligt, altså ideen og udviklingen. Hvis vi tapper på indstillinger, ja, jeg sagde tab, så kan du så skrive for eksempel dit navn. Du kan vælge, om den skal give dig pop-ups, om der kommer nye vitser hver dag. Eller du kan også godt bare vælge, om den skal kun køre på wifi. Så ja, det er så sådan typisk, hvad der hører under indstillinger. Og ja, som I kan se, så har jeg bare leget lidt med det. Okay, så altså, hvad jeg sådan synes om appen er, at den er faktisk ret cool. Og den er helt klart de 6 kroner værd. Jeg fik den så under den her periode, hvor den var gratis. Jeg synes ikke engang, at rystposen-funktionen skulle være oppe i toppen. Det skal være lidt svært, da det er lidt svært. Når lange jokes, at scrolle hele vejen ned, og så derefter trykke på rystposen igen. Ellers er det faktisk en meget fin app. Det er helt klart en af de bedste videoapps, jeg nogensinde har prøvet. Den slår i hvert fald video 2, og det var eddermame på tide, der var noget, der kom. Så ja, køb det. Og du kan vinde. Ja, du kan vinde den her app også. Så det er bare om at kommentere. Der er noget, du har problemer med. Kommenter ned i bunden. Til hen og købe den med det samme. Jeg skal nok forsøge at give et link herude på postet. Så ja, den er pænt fed, og til udvikleren, hvis du ser det her, så får den altså 5 stjerner inde på App Store, og det er faktisk noget, som du kan lægge ud i din app-beskrivelse inde på App Store. Så ja, hej, og jeg fortsat god lørdag.